Så når angsten er min fjende, angsten er min frygt. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg stille op? Hvad skal jeg stille op? Hvad skal jeg gøre? Angsten er min fjende, er min frygt. Angsten er min fjende, er min frygt. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg stille op? Hvad skal jeg stille op? I min barndom måtte man ikke være bange. Jeg måtte ikke være bange for at stå til, eller bange og bekymret for verden. Bange og bekymret for verden, for familien, for min far. Jeg kunne ikke sige, far, jeg er bange for, hvordan du har det. Eller jeg er bange for, hvordan min familie har det. Eller jeg er bange for, om jeg kan eksistere. Eller jeg er bange for at være bange.